Ja, Emma Grøn, tillykke med bronzemedaljen, du skal modtage om lidt. Hvordan bliver det? Det bliver rigtig, rigtig vildt. Det er super, super fed følelse efter sådan en kamp, vi leverer her. Jeg synes, det er mega fortjent. Der er jo ikke så mange 17-årige, der når at vinde medalje i deres første sæson, hvor de spiller seniorhåndbold. Du kommer fra en klub, hvor man går efter at vinde guld. Men hvordan er det for dig at få en medalje? Det er meget overvældende, og jeg er super stolt af at være en del af det her hold. Og allerede første år får så meget tillid og support fra holdet. Det er super, super dejligt. Hvad er det for et hold, du er en del af? Det er et hold, der giver sig 100% i alt. Det er et hold, som er der, når man har brug for det allermest. Så det er et hold, som vil vinde hver gang, og det er helt vildt fedt. Tillykke med det. Tak.